Jeg ved godt, at det ikke er det, du havde drømt om. Du må gifte dig med Gorm fra Storlinde. Med Gorm? Så bliver vi fri af vores gæld til hans far. Nu hvor jeres gensidige kærlighed skal fuldbyrdes, skal I det at være del af en ny slægt. Og fra denne dag og resten af jeres liv være et. Det er sandelig ikke som i den gamle herres tid. Skal du gøre mig til grin overfor alle mennesker? Du leger med hende. Jeg er bare der, Bente.